Hvad så er det sammen? Drenge og piger, har vi det fucking godt eller hvad? Er vi fucking klar til at skulle på DJ-tur i 2023? Hvad så er det sammen? Velkommen til dagens stream! Hvad så er det sammen? Hvad så er det sammen? Orale, kom nu lidt. Hvad så er det sammen? Men har vi det fucking godt eller hvad? Det er fucking lækkert at være live igen. Jeg har ikke været live i på dag, fordi at, jeg var til... Jeg skal være ærlig at sige her. Vi var over i København, fordi jeg skulle fejre det med manager og ham, der har været med til at booke alle showsene osv. Så vi er ude og få lidt god mad. Vi er ude og få en lille bitte bøf. Og så var vi ude og få en omgang... Vi skulle også have lidt shots, og det er ret galt. Det er en lidt skævt, men det var sjovt. Skal du ikke have en Tesla? Det skal jeg jo, men jeg skal bare lige have fundet en helt rigtig model. Jeg har måske snakket med bilgruppen lige p.t. om at købe en ved dem. De ligger ude i Roskilde. Jeg tager måske ud og henter en der allerede fredag. For de har den 2022 model, jeg skal bede om. Nu er jeg bare lige i gang med at finde ud af pris og så videre med dem. Men jeg skal gerne finde ud af noget med dem. Model 3 Long Range køber perfekt præcis. Nå, men chat, jeg vil godt lige fortælle en lille... Jeg kan godt lige fortælle en lille historie, fordi vi var basically i mandags, der var jeg ude ved, hvad fanden hedder det? I mandags var jeg i København, fordi at vi skulle over og fejre, at vi har lanceret den her tur her. Den er kommet ud klokken 18:19 stykker, og det skulle vi over og fejre, ikke? Ud og spise noget mad. Så nej, men jeg var over i København på at spise på kød. Mega lækker restaurant, fucking 100. Vi fik lidt blandet lækkert, fordi vi var nogle gutter derude at spise. Jeg var sammen med managers, og så var jeg sammen med ham fra PDH, der har hjulpet mig med at skaffe alle showsene. Så kæmpe skud til Mathias. Kæmpe fucking drengerøv. Vi endte med at få et par sambuca shots. Et par for mange. Vi var færdige med at spise. Så skulle vi jo bare det videre på drinksbar bagefter på en mandag. Ret så spændende. Og vi ender faktisk med at blive... Ja, jeg ender med at blive godt hamret, selvom jeg står og kører noget vand samtidig. Men jeg blev ret fuld. Og det, der så også sker, det er, at jeg havde egentlig tænkt mig at så tage et fly hjem klokken 9 dagen efter. Men der var egentlig... der var et fly klokken 7, og så var der ikke klokken 12. Og så tænkte jeg sådan, okay, klokken er 1:30. Om natten, og vi er på vej hjem nu. De andre gik hjem der, jeg skulle også hjem der. Klokken er 1:30. Inden jeg når ud til Nørrebros runddel fra Christiansborg af-ish, og inden jeg når at komme i seng, så er klokken 2. Og så når klokken bliver 5, så skal jeg op, og så begynder ud med lufthavnen af. Så vil jeg maks få 3 timer søvn ved at tage hjem og sådan noget der. Og så skulle jeg rejse frem og tilbage. Så jeg tænkte selvfølgelig bare, ved du hvad? Jeg tager sgu da direkte i lufthavnen, mand. Jeg tager sgu da direkte ud i lufthavnen. Så jeg tager fra byen, og så ud i lufthavnen klokken 1:30. Og så er jeg cirka inde i lufthavnen der ved 2-tiden og sådan noget der. Og gaten er selvfølgelig ikke åben endnu. Security er ikke åben endnu. Så jeg sover bare lige ude foran security, lægger mig på min jakke, og så lige får et par timer på øjet. Og så kommer der sådan en vagt, der vækker mig klokken 4:30 eller sådan noget der. Sådan, hvad så? Åh, godt, du lige vækker mig. Nå, men jeg skal igennem gaten, det er fint. Vågner og tjekker mig igennem, og så kommer jeg med flyet der klokken 7, så det er jo fucking perfekt. Det betyder så også bare, at fuck, jeg var godt smadret i går, mand. Fuck, jeg havde det ringe. Det var en blanding af mærke for lidt søvn, og... Ej, hvor kæft, mand. Det var noget rodet. Så jeg tog direkte, det var første gang, jeg har gået fra, at jeg tager direkte på byen, og så fløjet hjem. Det synes jeg alligevel, det er vildt. Så det var sgu meget sjovt. Så nåede jeg lige 9 nuggets fra McDonald's og en tasty cheese på vejen. Så det var 100. Så det var ganske fint. Så kom jeg hjem i går. Men ja, hvis I ikke har set det chat, så skal I gå ind på min Instagram eller Facebook og så videre. Jeg har faktisk, min Facebook er blevet taget i brug igen. Og det er fordi, det er smart med Facebook, det er, at sådan begivenheder for natklubber, det er tit på Facebook, de bliver lavet. Så vi begynder at bruge min Facebook-side også. Så hvis I godt vil, der er faktisk begyndt at komme aktivitet på min Facebook-side også. Efter 15 år, ikke? Men I kan se her, det er alle showsene. Din Facebook spammer dig. Det her, det er alle showsene. Jeg skal spille... skal vi lige tage den igen. Jeg skal spille i Hjørring. Jeg skal spille i Odder. Jeg skal spille i Fjerdsted. Jeg skal spille i Aarhus. Jeg skal spille i Aalborg. Horsens, Svendborg, Roskilde, Aalborg, Viborg, Hobro, Holstebro, Aalborg, Herning, København, Kolding, Hjallerup, København, Helsingør, København, Aalborg, Herning, Holstebro, Nibe, Grenaa, Aalborg, Horsens, Odense, Aalborg. Ja, yeah, det er mange steder. Generator, det der, vi vagter i Odense. Ja, det er ikke fucking fedt, men jeg glæder mig fucking meget til Generator. Det er jo en fuldblåen udendørsfestival. Altså, det er sindssygt. Skal du spille i Aalborg? Jeg spiller i Aalborg. Så det bliver godt, Men ja, der er nogle af stederne, der er nogen, der bokker sig over, hvorfor kommer du ikke til Randers, hvorfor kommer du ikke til Aarhus? Der står ikke Aarhuser på nu, men vi har snakket med nogen fra Aarhus af, så det kommer højst sandsynligt. Jeg vil ikke love noget, men det kommer nok. Det er bare det, der er bekræftet, det er det, der kommer til at ske, medmindre at nogen af dem går konkurs. Der var et af dem, der gik konkurs i mandags, så det er selvfølgelig blevet fjernet, men ja. Så du rammer først relevant podcast i september. Ikke hvis der kommer en booking ind i Odense før det. Har bare vagt på generator. Let's go. Vi ses jo, brug den. My guy, see it. My guy. Hvorfor skal du ikke på Wolf? Kunne Benson ikke tåle at give sit spotlight videre? Nej, overhovedet ikke. Det er bare fordi, at vi har valgt at partner op med Surf. Fordi man kan sige, der er mange af de her steder, der er rekomsteder. Så vi har, det har været lidt nemmere, og så du ved. Så har Rekom for eksempel sagt, at vi har 10 steder, vi gerne vil have dig til at spille, for eksempel. Og så har vi skaffet, det, ikke? Så det er lidt sådan, du ved, det der har været meget nemt, kan man sige. Så ja. Det bliver fucking godt. Jeg glæder mig.
fandme ikke meget på Sjælland. Ej, det, jeg vil sige, der, altså, der er meget i Jylland, men det er også fordi, der generelt er mange diskoteker og så videre i Jylland, så det er lidt derfor, tror jeg. Men der er Roskilde, der er København. Der er København her. Det her, det er ikke blandt annonceret nu. Grunden til, at der står Open Air Show tilbage, det er fordi, at selve arrangementet ikke er public endnu. Så København her, og København Dorsja. Og ja, så er der faktisk ikke så meget mere end det. Jeg tror... Kan det ikke passe, at jeg skal spille på... Retro har jeg til gengæld set. Det ser fucking sygt ud, det sted. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg aldrig har hørt det. Jeg har hørt ordet retro før. Men fuck, det ser hjernet ud. Retro ren 9. klasse, lige i din målgruppe. Altså, der er selvfølgelig der er nogle af festerne, der er 16 plus, men det ser jeg jo kun som en fordel. Jeg ved godt, jeg har mange unge, der også ser med. Så du ved, det er jo også bare fint nok. Der er også rigtig mange, der har skrevet, at de gerne vil med til fest og så videre, men der er nogle af stederne, der ikke, de har ikke mulighed for at komme ind, hvis de er under 18 nogle steder jo. Så det er ret nok, der er de her 16 plus arrangementer. Nu skal jeg lige se her. Retro. Ja, ja. Den er blevet postet der for nogle timer siden. Det ser photos. Altså, prøv lige at tjekke det der. Det er altså ikke, fordi det ser småt ud. Jeg kan ikke gennem Rekon, du har booket venues. Nej, det er bare fordi, der er mange af dem, der er der, blandt andet. Altså, det ser sygt nok ud. Der er fucking mange mennesker. Så det bliver fucking 100. Det glæder mig fucking meget til. Det bliver totalt sneakers. Du har nok allerede svaret, hvorfor ikke Aarhus er det tough crowd. Nej, det er fordi, at vi er i... jeg tror, i forhold til venues, så kan det godt være. Men i forhold til, at vi er i snak med Aarhus også. Eller ikke med Aarhus, men vi er snak med et klub eller koncept i Aarhus. Men det er bare ikke blevet bekræftet nu. Det er fordi, at alt det her, det er det, der er blevet bekræftet. Så det vil sige, det skal jeg med til. Der er også nogen, vi stadig er i snak med. Men fordi, at vi kunne godt have ventet en måned med den her, så ville der være endnu flere jobs på. Men fordi, at vi lancerer den nu, så er det de jobs, der er der nu, og så kommer noget senere. I snak med Aarhus, jo, hils lige. Så det har endet med at gøre, men der ikke er, det har været svært at komme ind nogle steder og så videre. Det er fordi, at dem, vi har været i kontakt med, der er nogen, der har kunne bekræfte nu, og så er nogen, der kunne bekræfte senere hen. Bliver det godt i Aarhus, tror du? Har du været i Aarhus før? Ja, jeg har været i Aarhus. Jeg var i Aarhus med Lange. Deres Crazy Daisy, den ligger jo om på et pizzeria. Så det er fucking stilet. Så når du står nede og bestiller slice, så kan du bare mærke gulvet, der bølger. Altså, det er faktisk fucking sjovt. Gulvet, det bølger på Aarhus, i Crazy Daisy, hvis alle står og hopper samtidig. Det er fucking sjovt. Hvis man står ved barn, mens hele klubben står op, og så kan du mærke det hele. Det er fucking fedt. Hold kæft, det er et vibe. Hold kæft, man er ikke klar til den her fucking banger, man. I alle sammen kommer til at søs så meget gulvet, det kommer til at skulpe, mand. Så det er fedt. Men nej, jeg glæder mig fucking meget. Så skal du se Tema Bar Viborg. Jamen, jeg har også set, Tema Bar Viborg også skulle være rimelig stygt. Okay, Tema Bar Viborg også. Der er langt lige været, kan jeg se. Det ser fandme også drenge nok ud. Tror, de er bygget til nedenunder? Altså nedenunder musik, eller hvad? Men jeg tror, det bliver fucking klasse, det der chat. Jeg er enormt stolt, og jeg er enormt glad over det her, det jeg kunne lade sig gøre. Jeg tror, der er rigtig mange, som synes, det er... okay, jeg kan ikke se, hvem der synes, det skulle være kikset. Jeg kan godt forstå, at der er nogen, der sådan tænker, jeg skal fandme ikke til DJ-show, hvis Jackson står og spiller en mulig andet fys. Sådan nogle typer der. Fuck dem. Men det bliver fucking konge. Jeg kommer til at tage fucking godt musik med. Kommer til at tage en fucking fed fest med. Altså, hvis der er nogen, der synes, jeg er cringe, fordi jeg laver YouTube-videoer. Fuck dem. De kommer alligevel. Altså, fordi jeg tror faktisk, du ved, man kan altid være nervøs for, at der er nogen, der ikke gider at komme. Men jeg tror faktisk, at der kommer så mange til arrangementerne. Fordi at de synes jeg enten er en fucking idiot, eller de synes, jeg er fucking dårlig til at DJ. Så kommer de for at opleve, hvor dårligt det er, for at kunne så svine mig til bagefter. Men så finder de faktisk ud af, at det er fedt. Det er det, der er plan. De finder ud af, at det er fedt bagefter. Men de skulle lige tro, at jeg er fucking ringe. Der kommer kun, hvis du spiller dansk top. Det gør det desværre ikke. Men det går med den V-klasse. Den er lige blevet sat på pause. Er det kun 16 plus arrangementer? Jeg tror, Jøring, det er 16 plus. Det er Odder og Fjerslev og Aarhus, hvis også. Men Aalborg, det er 18 plus. Horsens er vist også 18 plus. Svendborg, vist også 18 plus. Roskilde også 18 plus. Så der er mange af dem, men de der ude i provinsstederne der. Jeg tror, de er ved 16 plus, fordi at ellers så kan mange af dem ikke køre rundt jo. De har sådan en specialtilladelse ud helt ud på landet, tror jeg. Altså det med, at de skal være smidt ud efter et vist antal tid. Altså Jensen gæster søger debat på fredag. Grineren. De bliver debatet fuldstændig givet af, at jeg ikke stemmer alligevel. Jamen, jeg er sådan lidt... Det er også derfor, jeg ikke DJ'er på streamen i PT, fordi jeg øver mig rigtig meget off-stream, og så skal jeg heller ikke vise, hvad for nogle sange og alt muligt andet, jeg kommer og spiller, men jeg kan love jer for, at det bliver fucking godt. Det bliver fucking smæk på. Hvad med Hjallerup? Hjallerup, det er jo også... jeg tror ikke, der er nogen aldersbegrænsning på Hjallerup. Det er jo meget sådan et, det er sådan et marked. Men det er fucking klasse. Og chat, jeg skal spille på Nibe Festival. Hvor fucking sygt er det ikke lige? Jeg skal fucking... Jeg skal åbne stor scene på Nibe. Eller om tirsdagen? På Nibe. Jamen, når det starter. Nej, det er onsdag, tror jeg. Jeg tror, det er onsdag. Det kan man jo se her. 28. juni. Ja, onsdag står der også. Aarhus Baby. Ja, det bliver 100. Vi ses til Hjallerup, bros. Det gør vi. Så der er mange, jeg vil sige, alle de arrangementer her. Aalborg Karneval er selvfølgelig ikke gratis. Men hvad fanden hedder det? Hjallerup Marked er gratis, ved jeg. Gamebox er måske... Jeg ved ikke, om det er gæstearrangement, eller hvad fanden det er, eller om der er en entré på Gamebox. Jeg tror faktisk, det er gæst. Den er faktisk ikke helt sikker på. Generator i Odense bliver iskoldt.
Jeg glæder mig fucking meget til Generator. Jeg så fandme, hvor sindssygt det var sidste år, mand. Fuck, det ser vanvittigt ud. Jeg tror også, jeg undervurderede, hvor vildt folk de har det i fucking... hvor vildt folk de har det på Fyn. Det er fuldstændig undervurderet, tror jeg. Hvorfor der er klokslet på? Jeg lover mig, at kæmpe W. Det er fucking sindssygt arrangement. Hvad hedder det? Grunden til, at der er klokslet på, det er, fordi det er meget forskelligt fra sted til sted, og det kan også nå at ændre sig osv. Men natklubber, det er imellem 22 og klokken 2. Festivaler, det kan være om eftermiddagen. Det kan også være om aftenen. Altså, det er meget forskelligt. Og jeg kan lige melde, at det desværre ikke kommer. Jamen, der er skriftlig fravær-chat. Det har jeg allerede sagt nu. Der er skriftlig fravær, hvis I ikke kommer. Vi ses i Odder. Jeg glæder mig. Der er mange af de her diskoteker, jeg slet ikke har set før eller oplevet. Men jeg tror, nogle af dem bliver... Altså, jeg har fundet ud af, at det er en rigtig dum idé at undervurdere provinsdiskoteker. Fordi nogle af dem er fucking sindssyge. Altså, Temabar Vejle. Nej, Temabar, hvad fanden er ikke Vejle? Temabar Viborg. Den er sådan... Nu skal jeg også være ret hjernedød. Kan du ikke komme til Sønderborg? Vi er i gang med at arbejde på et job eller to i Sønderjylland. Hvis det er der Sønderborg er, det ved jeg ikke. Men vi er i gang med at arbejde på et job eller to i Sønderjylland, og så vil jeg også gerne have lavet noget på Lolland, så vi ligesom kan dække så meget ind som muligt. Karne er et fandme godt pull. Jeg skal både spille på vognen til karneval, og så skal jeg også spille på discoscenen. Så det bliver fucking 100. Har snakket med nogle boys, vi skal bo den dag, du spiller på Roskilde Dansebar. My fucking guy. Chat, jeg kan love jer så meget. Jeg kan love jer fucking meget, at det bliver en kæmpe fest. Der er rigtig mange. Og det er selvfølgelig ærgerligt, folk de har sådan en negativ indstilling til det. Der er rigtig mange, der sådan hater fucking meget på det. Men jeg kan fucking love jer for. Jeg er venner med nogle af de bedste DJ's i landet. Samtlige af mine kammerater står til DJ's. Min egen manager fucking DJ. Jeg kommer ikke til at spille et eller andet fucking totalt twisted lorte SoundCloud remix. Jeg kommer til at spille banger efter banger efter banger. Så hvis I faktisk gerne vil have en ordentlig DJ på, der spiller godt musik, og der kan finde noget beatmatch. Og der kan finde at fucking spille et ordentligt show. Så får I det. Jeg spiller ikke to gange den 28. Jo, jeg spiller både i København og Kolding. Til med Jackson og en tur. Fedt at se, det bare går fuld fart frem af dig. Altså, chat, da jeg sagde i slutningen af 2022 og 2023 nok skulle blive vildere, så er det fordi, det godt skulle blive vildere. Vild pres. Ja, selvfølgelig er der vild pres. Men det er også, altså, jeg vil gerne være dygtig til det, jeg gør. Altså, jeg er ikke bare ude for at DJ for at vise mig frem og tror, jeg er det shit, hvis jeg ikke er det. Jeg skal ud og vise, at jeg fucking kan finde ud af DJ, at jeg fucking har øvet mig, at jeg fucking kommer til at levere et kæmpe show. Skal du ikke have nogle vlogs til ture? Chat, jeg har faktisk så sent som i dag en fastansat turmanager på fuld tid til alle shows og som kameramand også. Så der kommer til at være fucking YouTube content for hver fucking show, mand. Så YouTube kanalen kommer også bare til at rulle, mand. Prøv lige at tænke på alle de vlogs der kommer her. Det hedder en vlog, to vlog, tre vlog, fire vlog. Det er en vlog for hver fucking show, ikke? Ej, ikke hver show, men altså hver weekend. Så det bliver fucking klasse. Hvorfor Randers ikke på listen? Jeg ved ikke, om vi var i snak med de der hedder Rustik i Randers, eller hvad det har. Vi har nok været i snak med nogle steder, jeg kan ikke huske det. Det er ikke mig, der har haft styr på det. Men vi har været i snak med rigtig mange byer. Og nogen har bidt på, andre har ikke bidt på. Det kan være, de bider på, når de ser den her. Det kan være, de bider på om en uge. Det kan være, de bider på om en måned. Det kommer an på mange ting. Så det her, det er noget, vi har... Altså chat, vi har lavet en turplan på 2 måneder. Der er ikke nogen andre artister i Danmark, der får 30 bookninger på 2 måneder. Jeg siger det bare. Det er det der fuldt... Chat, I aner ikke, hvor fucking sindssygt det der er, chat. Jeg skal spille 30 fucking shows i Danmark. Jeg har én sang på Spotify med 2,5 millioner kroner stream. 2,5 millioner kroner. 2,5 millioner streams. Og jeg skal ikke engang spille den, når jeg skal ud og performe. Det er det, der er fucking sindssygt, chat. Får du tid til at streame, mens? Jamen, det er det i weekenden om aftenen, så jeg streamer jo om eftermiddagen, ikke? Og så kan det være, at I elstreamer på vej ud til spillejobsene. Jeg tænker, lørdag, når jeg spiller på surf, der streamer jeg, inden jeg tager på surf. Siger til folk på stream, hey, kom ned, det bliver en fest. Det bliver godt. Den 28. det er en firmafest, ja. Så det er for alle, der arbejder ved, jeg tror det er Feed Bistro og kød og Burger Shack og sådan noget der. Så hvis der er nogen homies i chatten, der arbejder på Burger Shack og skal til firmafest den dag, så kommer jeg og spiller. Ikke lige, du har vel logget med et nummer med Fortnite, er det ikke rigtigt? Er år 16 plus, det mener jeg. Hvorfor står der ikke ABC Beach Party den 15. juli? Det kan, altså... Okay, jeg kender ikke til noget ABC Beach Party. Men Open Air Show to be announced, det er fordi, det ikke er offentligt endnu, hvem der spiller. Men ja, det er rigtigt nok, hvis der er beach party samme dag, og jeg også skal spille i Grenaa samme dag. Det kunne da være meget sjovt, hvis det var det. Jeg kan ikke sige, hvad for et show det er, men det kan jo være, at det måske har noget med hinanden at gøre. Hvilket sted glæder du dig mest til? Uff. Jamen, jeg tror, altså, det er jo vidt forskellige oplevelser. Jeg er faktisk fucking klar på det hele. Fordi jeg ved, at nogle af stederne, der tager røven på mig, sådan noget som, jeg tror, karneval, det bliver jo fucking stort, og det er fucking stort, så det glæder mig sygt meget til, fordi jeg ved, det er stort. Men der er også nogle af stederne, sådan noget tema bare Viborg. Jeg hører på folk, det er sindssygt. Men det er jo sådan noget, bare sådan en fuldblåen, kæmpe indendørs natklub. Altså, det skulle være sindssygt. Generator også. Generator er fucking hjernedødt. Altså, der er så mange af de ting her, der har hver sin sit pift, ikke?